Vi er her i Køsning Skatehal. Der er skater alle vejene. Sjovt nok, når det er en skatehal, så er der skater alle vejene. Sådan der. Hvad skete der? Jeg ved det ikke. Det er bare lige sådan lige hurtigt interview. Fik måske overbalance. Ja. Sådan. Miki, thoughts på skateparken. Hvad siger du? Ja, jeg ved helt, Jacob. Det leder fint nok op til mine forventninger. Okay, og hvad er ollie-progressen på nu? Det laver vi sådan fremover, sådan, så kan du sige, hvor tæt du er på. Så prøv at lave med fingrene, vis med fingrene, hvor tæt du er på. Hvis du startede på 0, hvis du startede her, startede der, hvad er du så på? Det her? Lige 1 millimeter tættere på olien. Ja. Fint nok. Så og nu er jeg altså træt. Jeg kender ikke noget til det. Det sker. Jamen altså... Nu har du spurgt om det samme igen og igen. Hvis du siger det er slut, så er det vel slut. Så lad os for helvede tage det en gang til. Spørg! Spørg for helvede! Kom med dit yndlingscitat. Jeg har ikke nogen. Hvem sagde det? Hvem har sagt det? Det der citat der? Det har Frederik. Så ikke en lille svin. Så der er en yndlingscitat af det hendes egen. Skatehal-dag over. Vicky, over? Ja. Skatehal-dag over. Ja. Skatehal-dag i morgen? Ja. Der er åbent. Vi håber, der er åbent. Ja.